Halløj, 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 halløj alle sammen. Og velkommen til. Jeg er Pia, og jeg er Palsgrab. Og i dag vil jeg gerne lige vise, hvordan man bruger de her små nogen her, som jeg har fået. Jeg fik dem af Hensis Hobbyverden. Det er Annette og René. Der fik jeg de her tre her. Det var i en park for, altså sammen, de sad sammen sådan her, bryt, bryt, bryt. Og de kører med sommertilbud lige nu jo. Så det kunne jo være, at du kunne være heldig og nå at få rabat på det. Men jeg vil gerne lige vise, hvordan man bruger det her. Jeg skal bare lige have mig med over på min computer. Og det har jeg nu, kan jeg høre. Sådan der. Så. Som I kan se, så er det jo mit eget bord, der er i baggrunden. Nå, hvis vi starter med den helt ude til venstre. Vi fjerner lige alt det her. Buit. Og vi fjerner den her. Buit. Sådan der, og så skal vi lige have et par vådservietter til hver. Sådan der. Så er vi kørende. Jeg lægger dem lige her. Jeg vil passe på mine ting, jeg har ude af siden her. Den første, jeg gerne vil vise. Nu har jeg bare lavet sådan en her. En sjov en, fordi det skal jeg bruge til noget hvad hedder det? Junk journal. Hvor det er, jeg så tænker, at papiret skulle ind og lægge sådan her. Sådan der, og ind over her. Og så bukke ind her. Og her. Fordi det er sådan en, der skal hænge ned på en side. Det tænkte jeg var lidt sjovt, og så tænkte jeg, så kunne vi proppe noget blonde på. Så det første, man gør. Og nu har jeg taget den her, der hedder crazing. Crazing gør, at det ligner, det er krakelering, men det er ikke krakeleret. Lad os hoppe ud i det. Jeg har jo ikke været åbnet før, så jeg skal lige, godt nok nogle store pensler, jeg har fået her. Hvis vi nu tager den helt ud til siden. Det man gør, det er, at man smører det på et pænt lag. Hvis vi lige bare starter med at putte på i den ene side her. Og det smarte ved det her, det er, at det tørrer lige snart, der kommer noget på. Det er helt vildt. Det er ikke sådan noget, hvor du skal rykke på det og alt muligt bagefter. Nej, nej. Det sidder der. Bare se, nu fik jeg lavet det skævt her. Det sidder der. Jeg kan måske godt alligevel. Jeg prøver. Nej, det ved jeg ikke. Skidt pyt. Så limer vi den også lige fast over på den anden side. Her på, og så smører vi det her ovenpå. Bare sådan en pæn lag ovenpå. Og så når det er helt tørt, så ligner det krakelering, men det er det ikke. Det er helt vildt. Det ser sjovt ud. Ho ho. Kan vi lige få sat den fast her. Sådan der. Så. Vi rejser ned i bøtten her. Så nu måtte jeg jo lige prøve det, når nu jeg alligevel er i gang med at sidde og lege med lidt forskellige ting og sager her. Sådan der, der den ene her. Sådan der. Vi tager lige min varmepistol. Og lige prøver at tørre det. Det nu sidder der også fast på min. Der må det ikke sidde fast. Det gjorde den. Nå.
Jeg tør lige. Så håber jeg på, at I kan se krakelingen lige om lidt. Jeg tror, at nu er så tid også her. Det skal være, at vi skal putte en bagpå også. Den er ved at være tør. Sådan der. Den er i hvert fald blevet helt, helt sjov, mit papir her. Jeg ved ikke, om I kan se det sådan, hvordan den krakelerer nede i. Men det er altså ikke ovenpå. Den har ikke krakeleret ovenpå overhovedet. Den er helt glat. Jeg ved ikke, om I kan se. Så jeg kan se noget heroppe også. Jeg klipper lige det her af. Kom så. Hvis man min saksen strækker en gang imellem. Jeg sætter bare mine fingre. Eller... Sådan der. Så er der lige her. Og så bukker vi lige den der ned. Det mærkes rigtig sjovt, faktisk. Det mærkes som sådan noget... Ja, det er vildt blødt. Vildt blødt. Dem her skal vi lige have limet ind her. Så der tager jeg bare lige min lim her. Og det bogbinder lim. Så det gjorde ikke så meget, at jeg ikke fik det helt ud til kanten herovre. Det var der. Jo, den sad jeg da ikke først her. Sådan der. Så bakker vi den der ud over, og så skal vi have det her udenpå, tænker jeg. Så den der henover. Så der putter jeg også bare lige min bogbinderlim på. Sådan der. Jo. Pas på, at det ikke sætter sig fast på fingrene. Så det ser da rigtig godt ud, det her. Hov. Den gaber det op her. Sådan der. Og lægger vi den ned her. Hvis den med. Nu røg det af. Det var det typisk mig, det her. Ja. Nå, men vi har da sådan en klemme her, vi kan putte på. Der. Så her er det mig, der bestemmer det, ikke den. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se det nu, at den krakelerer. Det kan godt være, at man skal proppe måske større lag på. Nå, vi lader den lige ligge herop til tørre. Så tager vi den næste. Og der tænker jeg, at vi skal prøve den her, der hedder Vintage. Læg nu mærke til alt sammen, det hedder collage medium. Det vil sige, medium, det er noget, der kan lime.
Det er sådan, at man kan lægge det lag på lag på lag. Så jeg tænker, at vi skal udfordre Tim Holst her. Det var hans, dem der. Det er det her ikke. Papiret her kommer fra hobbybåden. Det er også der, hvor min Tim Holst ting kommer fra. Men det her collage her, eller collage, som også så fint hedder, det er jo så det, jeg har fået fra, fra hendes hobbyverden. Og husk, der er tilbud lige i øjeblikket. Den her ser rigtig, rigtig mørk ud. Det er den ikke, når den tørrer. Men det er klart, jo flere lag du lægger på, jo mørkere bliver det. Så jeg tænker, vi starter med at putte det her på først. Det smører vi lige på her. Og nu er det bare sådan en tilfældig node, jeg har taget og klippet over. Det vil sige, klippet over har jeg ikke. Jeg har brugt en lineal, og så har jeg revet det over. Jeg synes, det får sådan nogle fede effekter, når det er, man river det, i stedet for at klippe det. Så skal det gerne være over det hele her. Og helt op til kanten her. Ja tak. Og helt vejen ned der. Sådan der. Sådan. Og så tager vi den her igen. Kan vi have den her op. Og så smører vi det på her. Det er nok lidt nemmere at gøre det bare i hånden, sådan her, tror jeg. Fordi så kan vi så lige lime det andet på. Det vi skærer på nu her. Sådan der, og vi tager bare et stille og roligt lag her. Sådan der. Så lægger vi den her på. Sådan der. Dem kan kigge igennem. Og så putter vi det lige på i midten til blonden her. Sådan der. Nu skal vi også lægge den på. Så vil jeg lige have den vendt rigtigt. Der er også nogle streger på den ene side. I selve blonden. Sådan der. Ja, det ser rigtig dårligt ud. Sådan der. Og så skal vi have en dame på her. Så vi tager også lige noget på her. Sådan der. Kan I se? Nu er her. Så sætter vi en helt her. Ej, vi sætter den der ned. Så kan vi lave det som et tag. Jeg har undskyld min nejlak, men jeg lavede mixed media i går, og det blev ikke så pænt, og jeg havde ikke på min nej. Kan vi tage lige med den her på? Sådan der. Sådan der. Og så lægger vi det henover. Så det bliver sådan noget collage noget.
Og så får det også den der brune nuance. Gik op der. Det var da utroligt, den blev ved med at gå op. Og lå op. Så godt er det så heller ikke. Ikke til lime i hvert fald. Så vil man bare have taget noget almindeligt lim til at starte med. Og så bare proppe det her på til sidst. Smager vi det på sådan lidt forskelligt, og her og der, og bare se den her mal, så slet ikke sidde. Det var mærkeligt. Nu prøver vi lige at holde sådan her lidt. Bare lige holde væk. Nå, vi kan lige prøve en klud på her. Kluden kan holde penslen mod i op til 6 timer. Sådan der, og så er vi den sidste. Det var det irriterende med den der. Nå, det er der ikke noget værd. Men det ligner i hvert fald, den har sat sådan. Sådan der. Da, kan I se her. Ej, det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Nu må vi se, om vi kan få det på det sidste her. Og den hedder så bare Collage Medium Matte. Kan lige rykke det herover. Sådan der. Og lige så har vi den her. Jeg tænker, at vi starter med at proppe det der ostebørg bag. Cheesecloth. Ostelæret, som det hedder. Min finger er simpelthen så fedt, så jeg river bare det hele med af. Vi gør det bare lige sådan hurtigt. Sådan der. Stikker vi den her på. Og det er lige meget, hvordan den ligger, bare den ligger. Sådan der. Vi klipper resten tilbage efter. Måske. Kom man på, hvordan det kommer til at ligge. Lad os se, om vi kan smøre det fladt. Det ser det ud til, at man godt kan. Super duper. Hvor dejligt er vand. Så. Sådan her. Så skal vi så have Witchy. Den her på. Så tænker jeg bare, at jeg lige popper et tyk lag på. Hvis ikke det når og tørre inden. Skal vi at stikke den her på. Sådan der. Sådan. Så skal vi have drengen her. Og den her bag i. Kan vi se.
give ham sådan der, så vi piller lige nogle af de her sommerfugle af. Sådan. Hvis vi lige klister sommerfuglen på, det gør det nok lidt nemmere. Jeg tog lige låget med her. Og så tænker jeg, at vi skal have sat ham ned sådan her. Så det vi gør, det er, at vi putter på her. Putter lige på ham først, og så putter vi på sommerfuglen bagefter. Sådan der. Ja. Ej, hvor er fedt fingre. Det er helt vildt. Helt vildt. Det fedter rigtig meget det her. Og så putter vi sommerfuglen på her også. Sådan der. Så skal vi også have gjort det på drengen her, så vi kan få lavet det sådan, så det ligner, det går ud i et. Der kan man selvfølgelig også tage noget hvid gesso og blende. Men det gider vi ikke her. Det var simpelthen kun for lige at teste, hvordan og hvorledes det fungerede. Men nu har vi en fornemmelse af, hvordan det virker. Sådan der. Ja. Det var, at jeg skulle hurtigt proppe det her på her. Sådan er. Og vi putter lige den her på her med det samme. Sådan der. Og. Så vi har drengen her med sommerfuglen på. Jeg synes bare ikke rigtig, at jeg vil bukke ned, kender det? Lad den være sådan der. Kan man måske prøve billederne på, så den kan folde. Og så har vi pigen her. Og til sidst har vi så den her, som skal hen over en side på hvad hedder det? Junk journal. Jeg skal bare have fundet på et eller andet at putte på her også. Jeg tænker bare, at jeg popper det her på også der bagpå. Så det var de tre ting. Der var den med crazing. Den krakelerer i det. Der er vintage, der gør det brunt. Og så er der bare mat. Sådan så det får en mat overflade. Det er transparent og mat. Det bliver helt mat, når det er tørt helt. Det er ikke helt tørt endnu. Så bliver det helt mat. Så det var det. Det var en lille kaffepause. Ting noget. Jeg tænkte, den skulle I da lige have. Så rigtig god fornøjelse. Og husk nu, at abonnerer du ikke allerede, så kan du gøre det hernede under. Der kan du trykke på den røde skrift, der står abonner. Og så kan du trykke på klokken ved siden af, hvis der du gerne vil have besked, hvornår. Eller besked, når det er, jeg sætter den film op. Så vi ses. Husk også thumbs up og en lille hilsen til mig. Så bliver jeg glad. Hej hej.